En tur til Netto. Ja. Okay. Længere ind. Ja. Og så mig. Ja. Nu skal vi i Netto. Ja. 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 Der er Se, der er varmt. min sej postkasse. Og min sej bil. Jeg er godt nok ved at være Jo, og vi er. Se. Nu er vi. Prøv at se. Prøv at filme huset. Prøv at se, vi har gået så langt her. Ja, Hvor de godt kunne forstå, at vi er så trætte. prøv at se. Vi gik helt af fra Pillegården. Vi gik fra vores Pillegård her. Se, nu er vi allerede i Bjergårdsvingene, mand. Vi har gået vildt langt nu. Ja. Nå. Det her sted kender I måske fra andre film. Ja, måske gør I ikke. Og derude i skoven. Det er skov. I skoven er der mange film i Det er skov. Hvad skal vi have i Netto? Vi skal have et tyggegummi. Tyggegummi? Til mig. Jeg kan godt lide tyggegummi. Kan du lide tyggegummi? Ja. Okay, vi laver lige en lille quiz. Ja. Okay. Det her, det er det sværeste spørgsmål ever. Hvad betyder perker? Tænk over det. Ja. Er det Du ikke? har et ting. Nej, jeg skal lige prøve at gætte. Nej. Er det ikke noget med numse? Okay. Numse. Det var så tæt på. Nu tager jeg. Okay, I sagde, at det måske var sådan en, man altid hævde med hjem i sengen. Dyr eller en eller anden slags. Men nej, perker, det er udlændinge, der har tæver her i Danmark. Ja. Daniel, nu er din tur til at lave sidst. Ja. Okay. Det her, det er et rigtig godt spørgsmål. Okay. Ja. Hvad er der inde i en næse? Jeg tror, jeg har det. Numse. Nej. Nå. Gæt igen. Okay. Benzin. Hvor er du god? Jeg er god. Der er benzin. Netto. Ikke på det. Ja. Vi er hjemme Netto. Du har jo selv lige fået nogle penge. Brugte du ikke 2 ryg, bare 2 kroner eller noget? Lige meget. Ja. Lige meget. Se. Kan I ikke hvor I får... Se her. Ved I godt, hvor de får benzin fra, hva'? Det er fra en næse. Ja. Så er det Netto. Netto på en gang. There's other people in this Netto. Så dansk. Andre mennesker i den Netto. Vi kan ikke filme. Vi gentager. Vi har det roligt. Kamera. Vi gentager. Kamera på det. Det er færdigt. Kamera på det. Men vi prøver at snæse ud, når. Netto. I. Emil, Nå? du må kigge efter en ting. Mountain Dew. Mountain Jeg Dew? er begyndt at få i Netto. Er det? Hvor højt er det så? Jeg har bare set de 2 Netto'er før. Jeg ved ikke, om vi har det i alle. Ej, det er blå, jeg blå drik. Nå, sejt. Blå vand, hvad er det for noget? Det ved jeg ikke. Ej, vi vil simpelthen have nogle flasser derhjemme, jo. Hvor har du dem med? Der er kaffe. Kaffe. Mælk. Jeg skal bare finde frivilligt. Henter mælk i snittet. Altid godt til frokostpause. Og milkshake. Milkshake.
Åh, ja. Cheese dippers. Ja, cheese dippers. Oh boy. Skal vi se om vi kan finde audio. Se. Der er billeder af den hund. Audio. Jeg har lige billeder af den hund. Det er nettohunden, det der. Nej. Hey, vi skal have en. Vi skal kigge på Mountain Dew. Der er ikke Mountain Dew. Det må være Mountain Dew. Her er det. Du har det faktisk. Hey, skal vi ikke spørge, om vi må få det? Jo, det gør vi, når vi går tilbage. Når mine forældre kommer ud, så spørger om jeg ikke må. Penge sådan på forskud. Så får jeg bare 100 kroner, så køber jeg bare helt hver Mountain Dew. Nej, okay. Overdåd. Hey Daniel, har du lige ser vores Mountain Dew? Vores hvad? Filmer du Mountain Dew? Ja. Godt. Rigtig godt. Top form. Nej. Rigtig. Ja. Smag, hvad du vil. Smag i hvert fald, hvad du vil. Sagde du det der? Is. Og skraldepose. Nej, det er hundepusser. Se, der er meloner. Oh my god. Den er jo kæmpe. Har I set? Prøv at se, den er større i hovedet. Det er faktisk lidt sejt. Jeg vidste ikke, der fandt så stor pose, og jeg tykkede den. Ej, den tilbage, må fandt den overhovedet. Ja. Var det ikke sejt, det der Mountain Dew? Jo. Bananer i fjerne. På toppen af et bjerg. Bananer. Hey! Jeg mangler nogle kugler derhjemme til. Ja, prøv at se. Nå, okay. Hvad? Film det her med. Nå, gammel. Okay, cool, den her var. Nej. Bananer. Det kan bare ud her. Den er et bjerg. Du er til bilen. Så kan jeg bare tog. Det var vores næste tur. Ja, det var vores næste tur.